Darum wird der katholische Pfarrer Dr. Philipp Häuser ein fanatischer Nazi. Was treibt den Priester Josef Roth in die SA? Wieso wird ein gewöhnlicher Wehrmachtspfarrer wie Ludwig Müller evangelischer Reichsbischof? Warum bezeichnet sich der Abt Alban Schachleiter als einziger Freund Hitlers? Weshalb wird der Priester Albert Hartl SS-Sturmbannführer? Die deutschnationale Ideologie knebelt den evangelischen Widerstand. Es gibt nur wenige unbedingte Gegner des Regimes. Einer davon ist der Theologe Dietrich Bonhoeffer. In seine christliche Ethik schließt er die Menschenrechte mit ein. Er kann und will nicht schweigen, nicht zur hemmungslosen Kriegstreiberei Hitlers und nicht zur Zerstörung der Grundordnung des Lebens. Aus Gewissensgründen muss man dem Rat in die Speichen fallen, sonst wird man selber schuldig, so Bonhoeffer. Offen prangert er den millionenfachen Mord an den Juden an. Bonhoeffer beteiligt sich aktiv am Widerstand gegen Hitler und wird verhaftet. 4 Wochen vor Kriegsende wird er im KZ Flossenbürg hingerichtet. Lige nu er flere tusinde mennesker samlet på gaden i København i protest mod politiets rydning af Brorsundskirke på Nørrebro i nat. Det kom til voldsomme sammenstød, da politiet rykkede ind for at hente de afviste irakiske asylansøgere, der i 3 måneder har søgt tilflugt i kirken. Lige om lidt får de reportagen fra nattens begivenheder i København. God aften og velkommen til 19-nyhederne her på TV2. Allerførst skal vi direkte til Nørrebro i København, hvor en større demonstration til støtte for de anholdte irakere altså finder sted lige nu. Heidi Gulager. De sidste demonstranter, de er netop på vej her fra området foran Brorsundskirken ind mod Christiansborg Slotplads. Og det er altså i alt en demonstration på 2 kilometer, der er på vej gennem byen. Rydningen af Brorsundskirke begyndte kl. 01.30 i nat, da politiet gik ind i kirken på Rantzausgade på Nørrebro i København. En time senere, altså 02.30, blev kvinder og børn eskorteret ud af kirken. Og herefter blev 19 anholdte irakiske mænd ført ud til en ventende bus. Mellem kl. 3 og 4 forsøgte ca. 300 demonstranter at forhindre bussen i at forlade området, og det var altså det, der førte til de her sammenstød. I dag er irakerne rystede over oplevelsen i nat. Brorsons kirke her til middag. Flere irakiske kvinder er vendt tilbage for at hente deres egen dele. Alle rystede over politiets aktion. Denne kvindes søn er blandt de anholdte. Billederne viser, hvor voldsomt tingene udviklede sig uden for kirken, men det hele startede ved 01:30, hvor politiet her er på vej ind i kirken. Her sov Media Karses med sine 2 børn. Min kusine, hun kalder på mig og siger, Media, kom op, de kommer politiet. Jeg tror, de drømmer. Jeg ikke tror, det er rigtigt. Irakerne søgte efterfølgende tilflugt i selve kirkerummet, og billederne her viser, hvordan mændene barrikaderede sig over for politiet. En rystende oplevelse fortæller en af de sympatisører, der var til stede. Folk gik rundt i bare til Glasgow, og der var børn, der tissede i bukserne og skræk. Jeg har ikke set, som jeg har set i går. Jeg tror, jeg kan aldrig ikke sove igen. Det kan jeg ikke. Kvinder og børn blev først diskuteret væk, og efterfølgende anholdt politiet 19 irakiske mænd. Men flere hundrede demonstranter forsøgte at forhindre politiet i at køre væk med irakerne. Det udviklede sig til voldsomt sammenstød. 5 demonstranter blev anholdt. Politiet førte sig unødigt hårdhændet frem og uhørt hårdhændet frem. Alle, der var her, var chokerede og dybt forundrede over, at det skulle foregå så brutalt, som det gjorde. Først med hjelme og skjolde inde i kirken over for små børn og gamle mennesker. Og derefter ude på gaden, hvor folk sad ned for at blokere gaden. I dag ved Brorsundskirken er alle rystet over nattens aktion. De forstår ikke, hvordan det kunne ske i Danmark. Jeg
De anholdte irakere befinder sig lige nu i fængslet Ellekilde ved Sandholmlejren. Præsten i Brorsundskirke, han hedder Per Ramsdal, han havde ikke troet, at politiet ville rykke ind i kirken. Han deltager lige nu i den demonstration, der finder sted i København, og her talte min kollega Heidi Gullager med ham for kort tid siden. Jeg kom til at gå over i kirken under selve aktionen, og der ser jeg så, alle irakerne har samlet sig op ved alteret i kirken, lige under billedet af den korsfæstede Jesus. Og så står de der som en slags nutidig korsfæstede med babyer på armen, og så er der fyldt af kampklædte betjente i hele kirken. Og det var så voldsomt at se, fordi vi jo er kommet til at kende de her irakere i løbet af de sidste 3 måneder, hvor de har boet i kirken. Så for os er de ikke mere bare en asylansøgning. De er også mennesker i kød og blod. Og det var virkelig voldsomt at se, at politiet vælger at lave så hæftig en aktion. Men var det ikke, hvad man kunne forvente? De har jo siddet inde i kirken og nærmest ventet på, at de skulle komme, politiet. Altså hele tiden har regeringen jo sagt, at loven siger, at man kan gå ind og hente dem i en kirke, selvom der er en uskreven lov om, at kirken er et fredhelligt sted. Men jeg havde ikke troet, at politiet ville bruge den metode. Og hvis de gjorde det, ville jeg have troet, at de gjorde det på en fredelig måde, og ikke med mange, mange, mange kampklædte betjente. Du møder massiv kritik i dag, blandt andet fra Langballe, som siger, at du har misbrugt dit embede og kompromitteret dig selv ved at gå ud her nu. Hvad siger du til den kritik? Jamen det er jeg fuldstændig uenig med ham i, fordi at jeg mener ikke, at jeg misbruger mit embede. Jeg mener tværtimod, at jeg nærmest opfylder mit præsteløfte, hvor jeg har skrevet under på, at jeg vil arbejde for kirkens budskab om næste kærlighed og retfærdighed. Det er ikke kun præsten i Brorsundskirken, ham vi hører lige nu, der er rystet over, at politiet for første gang i nyere tid er trængt kampklædt ind i en kirke. Også flere politikere fordømmer aktionen. Uværdigt, uanstændigt og udansk. Sådan lyder kritikken fra flere politikere, efter at politiet for første gang i nyere dansk historie i nat ryddede en kirke for mennesker, der havde søgt ly. Det her, der skete i nat, det overskrider enhver grænse for anstændighed og medmenneskelighed i vores samfund. Det er kynisme af aller værste skuffe. Jeg synes, det er kynisk. Jeg synes, det er iskoldt. Jeg synes, det er med til at sætte en plet på Danmark, som vi ikke behøvede. Jeg synes i virkeligheden, det er lidt skamfuldt, det vi oplever i nat. Nu bliver de så flyttet til et andet sted i Danmark, og så spørger man sig selv, var det virkelig så nødvendigt, at man sendte så meget politi ind midt om natten for at påføre de her mennesker endnu et traume? Integrations- og kirkeminister Birthe Rønn Hornbech lader sig slet ikke påvirke af kritikken. Det er jo klart, at afviste asylsøgere, de skal hjemsendes, og de kan selvfølgelig ikke få en særbehandling ved at gemme sig nogen steder. Men skal det foregå 1:30 om natten, mens der ligger børn og sover? Det skal i hvert fald ikke foregå, hvor der er mange mennesker på gaden. Hun peger i stedet på, at hele balladen skyldes dem her, demonstranterne, der samlede sig foran kirken i løbet af natten. Det, at der er nogen, der kalder det for uanstændigt og uværdigt, og der er øjenvidne, der siger, at børnene tisser i bukserne af skræk og sådan noget, gør det indtryk på dig? Det er jo de autonome ballademager, som gør dem angste. Det er da klart. I den konservative top har man mere ondt af politiet end af irakerne, der i nat blev tvunget til at forlade deres midlertidige logi på Nørrebro. Jeg har først og fremmest ondt af det med de politifolk, som heroisk har sagt, at vi skal nok udføre den her opgave. Jeg tror ikke, det er særlig nemt at være politimand eller politikvinde, og så gå ind og også bruge ens fysik på at sikre, at de lovlige og gyldige beslutninger, som myndighederne har truffet i Danmark, de bliver ført ud i livet. God aften, justitsminister Brian Mikkelsen. Politibetjente i en dansk kirke, er det en værdig løsning på sagen om de her irakiske asylansøgere? Det er bestemt en værdig løsning. Vi lever i et retssamfund, hvor man skal overholde landets love, landets regler. Det er de afviste asylansøgere jo tilsidesat, og man kan jo ikke sådan bare plukke ned for træet, hvilke love man synes er rigtige, og hvilke der er forkerte. De er jo vedtaget i Folketinget. Så politiet gjorde det rigtige ved at gå ind i kirken, tage fat i irakerne, der var efterlyste, og så sørge for, at de kommer på et fly hjem til Irak. Men kritikken havler altså ned over politiet og den måde, som den her aktion foregik på i nat i dag, der bliver brugt ord som, det er alt for voldsomt, det er kynisk, og det er iskoldt og udansk osv. Det, at politiet vælger at gå ind i kirken midt om natten med det resultat, at både kvinder og børn bliver skræmt, er det værdigt? Ja, det der er udansk, det er jo, at demonstranterne, besættyperne, de autonome medløberne, der var foran kirken, brugte til at angribe kirken. Jeg synes, politiet valgte den rigtige fremgangsmåde, strategi ved at gå ind om natten, hvor der var mest mulig ro, mest mulig sandsynlighed for konfrontation, for ballade. Det var jo politiets opgave. Og så gik man stille og roligt ind og valgte ikke at tage kvinderne og børnene med, men kun de 19 afviste asylansøgere, som havde fået prøvet deres sag ved alle instanser,
og nu skal på vej hjem til Irak. Så jeg synes, politiet har håndteret den her sag godt. Men tv-billederne taler jo også deres tydelige sprog, Brian Mikkelsen. Vi ser på gaden på Rantzausgade i København nogle voldsomme optøjer, og vi ser også nogle betjente, der trækker deres stave. Prøv lige en gang at se det her klip, og så kan vi tale sammen igen lige om lidt. Det vi ser på billederne her, det er blandt andet den kvinde, som nu ligger herned og får hjælp af en bekendt. Hun bliver slået. Vi har talt 8 slag med en knippel af en politibetjent, mens hun prøver at rejse sig op. Er det et stykke professionelt politiarbejde, synes du? Jeg kan jo ikke kommentere den konkrete sag. Vi lever heldigvis i et demokratisk samfund i modsætning til mange andre samfund, som man kan klage. Det man kan sige til den her situation, det er, at politiet selvfølgelig søger at undgå ballade. Men man har nogle autonome typer, nogle demonstranter, som vil konfrontation med politiet. Og de her asylansøgere tilsidesætter jo vores love, vores regler. Hvis der var andre forbrydere eller eftersøgte, der var i en kirke, så måtte politiet jo også ind og få fat i dem. Og det synes jeg, politiet har håndteret på en professionel måde. Og hvis der er nogle konkrete sager, som den I nævner her, så må man jo klage til statsadvokaten, og så må statsadvokaten se på det. Men politiet udfører deres opgave for at sikre, at loven bliver overholdt i Danmark. Jørgen Estrup, du er en af dem, der er ubehageligt til mode over rømningen af Brorsonskirken og kalder det i det her brev, du har udsendt, det som landsformand for FN-forbundet, for oprørende, usmageligt og klamt. Mm. Hvad mener du egentlig med det? Jeg har jo brugt et ordvalg, som den ansvarlige minister, Birthe Rønn Hornbech, burde kende, for det er hende selv, der i sin tid brugte, da de pågældende asylansøgere blev inviteret ind i Brorsonskirke. Jeg synes, at det er en helt uholdbar situation, at man behandler familier, der frygter for deres fremtid, ved at sende politiet ind i en kirke, hvor de er inviteret indenfor. Det er ikke den måde, Danmark plejer at behandle folk, der er i nød. Og det må man sige, de er. Men når nu retssystemets muligheder er udtømt, og man har besluttet sig for, at de her mennesker, de skal ikke være i Danmark længere, hvad skal man så gøre? Problemet er, at det har man på en eller anden måde fået skabt en opfattelse af, at nu er der ikke mere lovgivningsmæssigt nogen muligheder. Det passer simpelthen ikke. Fordi ministeren har til hver en tid ikke bare muligheden for, men ansvaret for, at man ikke udsætter asylansøgere for en situation, hvor de kommer i fare. Og FN har jo gentagne gange sagt, at det her bør man ikke udsætte dem for. De kan risikere voldsomme overgreb og terror, hvis de kommer tilbage. Og derfor burde man lytte til FN i stedet for. Det betyder ikke, at man skal give dem permanent opholdstilladelse, men man skal ikke sende dem hjem, før man er sikker på, at man kan sende dem hjem til ordentlige forhold. Der har ikke engang været danske embedsmænd i en række af de områder, hvor man vil sende folk tilbage til. Der har kun været FN-folk. Og derfor burde man lytte til FN i stedet for blot at sige, nu skal de ud. Fordi vi mener, at det siger lovgivningen. Lovgivningen siger ikke det. Men hvor entydig er FN i sin udmelding omkring forholdene i Irak og spørgsmålet om sikkerhed? Ganske entydig. Dels siger man, at der er 5 provinser, og cirka halvdelen af de irakiske asylansøgere kommer fra de 5 provinser, hvor man under ingen omstændigheder bør sende folk tilbage til. Og det er altså de steder, hvor danske embedsmænd heller ikke tør komme. Og derudover siger man, i den nuværende situation, er forholdene i Irak sådan, at man ikke bør sende folk tilbage, og det vil jo også være en helt urimelig belastning for det system, der i øjeblikket prøver på at få nogenlunde hold på, hvad der sker i Irak. Vi har jo selv været med til at starte den situation, som er meget, meget vanskelig i Irak ved at deltage i krigen fra 2003. Og derfor har vi altså et medansvar.